I aften, der får vi et kanon foredrag om en af Middelfarts helt store arbejdspladser. Hvem kender ikke Cylindrik? Hvem kender ikke Poseidongas, Worker, Lydex? Ja, alle de her navne, de svæver rundt. Men hvordan er det nu, de ensalt hænger sammen? Er det bare sådan en navneforvirring? Er det kært barn, der har mange navne? Eller hvordan foregår det her? Det er det, vi skal have fundet ud af i aften. Jeg vil prøve at fortælle min historie om den tid, jeg har været ansat på Cylindrik. Jeg har lånt en hel masse billeder ude fra Cylindrik og vil prøve at fortælle det. Jeg blev ansat i 1965 og var på Cylindrik ind til 2013. Og har været på mange steder meget rundt omkring Cylindrik. Jeg blev ansat som teknisk assistent, men har arbejdet i indkøb også og har arbejdet med kvalitetsstyring. Arbejde med fremstilling af værktøj, så jeg har prøvet lidt af hvert i firmaet. For at starte lidt fra begyndelsen, så starter vi med Knud Tolstrup. Knud Tolstrup, han købte sammen med sine brødre og sådan små Dansk Flaskegas Company i 1941. Og Knud Tolstrup blev direktør, og senere købte han sine brødre ud af firmaet. Firmaet de solgte propangas på flasker, og det var blevet muligt, fordi at man nu var begyndt at lave olie- og gasproduktion, eller olieproduktion, og så var gassen et affaldsprodukt deraf. Så lige kunne det erstatte, hvor man førhen kun havde bygas, så blev det erstattet med, at man kunne få til husmøder ude på landet, at de så kunne bruge det i stedet for deres brændekomfur. I 1950 så ændrede navnet til Cosangas. Og op igennem 40'erne, igennem under krigen, der steg salget af gas rigtig meget. Og det vil sige, så havde man også brug for en masse fyldestationer. Og de blev bygget der. De første kom i Nykøbing Falster, så kom de i Aarhus, Køge, og i Middelfart her i 1942, og Nørresundby i 1949. Og efter opbygningen af fyldestationerne, jamen, så var der jo også andre ting, der skulle bruges til de her gas. De første skibe til gas fik Knud Tolstrup bygget så, og fik lavet sit eget tankselskab. Så skulle der ventiler i oppe i toppen der, så gassen kunne komme ud. Så blev Teknova startet. Så skulle de renoveres. Så blev Cylindrik startet. Og så skulle der jo også rundt på fyldestationerne nogle moderne fyldeanlæg. Og så blev krigsplanen startet. Og alt sammen, det var under Cosan International, som det hed til sidst. Ib Junggård, han boede i Køge og havde et automobilværksted deroppe. Og i 1951, så begyndte han at sandblæse og male for Cosan Gas. Det foregik til at begynde med først inde på værkstedet, og det var jo ikke særlig stort. Og der blev større og større behov for det. Og så gik han sammen med Knud Tolstrup og investerede i en fabrik for renovering af flasker med hovedkontor i Køge. Og så kom der senere en afdeling i Middelfart. I Middelfart der startede det første ude i nogle af DSB's lokaler ude i Strib, der hvor de havde haft, hvor togene havde holdt til. Og det er blandt andet der, hvor der senere blev Marsvin station. Der startede det, og senere så rykkede det ind i den gamle remisse inde på Bleihusvej, som nu hedder Falstersvej. Og her har vi et billede af den gamle remisse. Det man kan se her, det er sandblæsning, hvor flaskerne simpelthen bliver puttet ind i sandblæseren. Og hvis der er nogen, der kan kende manden, der står derovre, så er det Charles Lyt, som havde med det at gøre mange år. I 1957 så købte Junggård og Knud Tolstrup Jysk Stålflaskefabrik. Og det blev i 1958 registreret under navnet Cylindrik Danmark. Og i 1960 så overtog Cosan International aktierne for det. Fabrikken den blev bygget der i 58-59 i Middelfart og så udvidet i 1961. Produktionen af flaskerne på det tidspunkt, der havde man det, en 11 kg flaske,
den var i tre parter. Det vil sige, at der var en top og en bund og et svøb imellem. Og det foregik meget manuelt. Her er man ved at optrække bunden og skære kanten af bagefter. Her er de på vej ind i glødeovnen. Når de er svejst sammen sådan en flaske, så skal de udgløde sådan, at alle spændingerne de bliver taget fra. Og her der bliver de røntgenfotograferet. Det er jo sådan, at man ud af hver gang, man har produceret nogle flasker, så skal man tage nogen ud til røntgen. Og det blev der på en lidt gammeldags måde, men sådan foregik det der. I 1958 så blev ingeniør Edvard Holme ansat som teknisk leder. Holme han var en teknisk visionær mand, og fra ham kunne alt lade sig gøre. Der var ikke nogen problemer, hvis der i bøgerne stod, det sådan skal man ikke gøre, det skal man lave af fire træk. Nej, nej, siger Holme, det kan man lave af tre træk. Og sådan var det hele tiden med ham. Han skulle altid prøve en masse ting. Og en af de første ting, Holme han arbejdede med at ændre, det var at få ændret den normale 11 kilo flaske, som vi kender, fra en trepart til en topartsflaske. Og hvorfor skulle man så gøre det? Jo, det skulle man for, at så undgik man jo den her langsøm. Når man svejste syb sammen, så havde man en langsøm. Og når man havde en langsøm, så kostede det, eller så skulle man have røntgen fotografere hele langsømmen. Og det kostede jo penge. En anden ting, det var også, at hvis man kunne undgå den her langsøm og svøbet, så gjorde man flasken lettere. Det kan I vist ikke se ret meget af, det der. Ja. Det er en tegning af en gasflaske. Og når man beregner sådan en gasflaske, så bruger man det, der hedder stålets flydespænding til at beregne med. Og førhen, da vi havde de her trepartsflasker, når man skulle svejse dem sammen og skulle svejse en rundsøm på dem, så havde man sådan en jernring, man lagde bagved, for at man måtte jo ikke svejse igennem. Man skulle svejse igennem, men det måtte jo ikke brænde hul. Så derfor havde man sådan en bagging strip som en jernring. For at undgå det, så gjorde Holme det, at de øverste bunde, de blev sækket. Der kom simpelthen sådan, man lavede sådan en indkapsling, eller hvad hedder, en forsinkning ind, skubbede materialet ind. Fordi så kunne man skubbe den nederste bund opover, og så bruge den der forsinkning der som baggrundsmateriale for svejsningen. Så det var jo en vældig god ting. Når man så beregnede sådan en flaske, så skulle man bruge flødespændingen. Men man skulle også, selvom så kunne man jo sige, jamen så kunne man bare blive ved med at gå op i stålet og få et stål, der havde en højere og højere flødespænding. Men det gik ikke, for man havde noget, der kaldte en buleformel. Og en buleformel, den var ud fra diameteren, så man måtte, der var en bestemt grænse, man måtte lægge, og den lå på i sin tid der, da jeg startede på 3 mm. Den var så senere blevet kom længere ned. Når man producerede sådan nogle flasker, så skulle man også lave nogle prøver. For det første, når man havde lavet sådan en konstruktion, godkendelse, sådan en tegning, på det tidspunkt, der skulle man have en godkendelse af sådan en flaske og alle flasketyper, selvom det var en stor eller en lille eller sådan noget, en godkendelse for hver flasketype i hver land. Så det vil sige, at vi havde godkendelser både her i Danmark, i Norge, i Sverige og Finland for hver eneste type af flasker, vi havde. Og hvis vi så fandt på at skulle have et højere stål eller udskifte nogle af tingene, så skulle vi have en ny godkendelse igen. Og når man så havde fået sådan en konstruktionsgodkendelse, så skulle man lave et parti flasker, og så skulle der udtages nogle flasker til prøven. De skulle blandt andet pustes op med tryk, indtil de sprang. Der skulle tages mekaniske prøver ud af den, og så skulle de også udsættes for noget, der hed en udmattelsesprøve. Det vil sige, at man blev ved med at putte tryk på den og aflaste, og putte tryk på og aflaste, indtil de sprang. Så der var en hel del prøver, man skulle igennem. Sådan en sprængprøve som det der, det blev løbende også udtaget af produktionen. For hver 100 flaske, man havde lavet,
så tog man to flasker ud, og den ene flaske, der skar man mekaniske prøver ud, så man tog en bøjeprøve og prøver for at strække på og se, om de holdt de værdier, som stålet havde. Og den anden flaske blev sprængt. Så det gjorde man hele vejs under produktionen. Her er et luftfoto af fabrikken fra 1961. Herover har man den gamle remise, den lå derovre. Her var det så det første halv, og så udvidelsen i 61, der kom til der. På det tidspunkt, først i tre, ja, faktisk i hele 60'erne og opad, når man skulle sende flasker, så foregik det med skib. Vi fik også vores stål hjem i skib, med skib. Så her der er der en hel del flasker, der skal til Tyrkiet, og de står klar ude på fabrikken og til at blive kørt ned til havnen. Her bliver de så læsset i skibet dernede. Her er der en hel stak flasker til Finland, der er klar, og her bliver de læsset i skib. Hvis vi lige tror, jeg går tilbage. Hernede, den mand, der står dernede i højre hjørne med en bog, det er den kongelige vejer, måler og tæller. For når vi sendte flasker, og når vi også fik stål hjem og sådan noget i det hele taget, så blev alle flasker talt af den kongelige vejer og måler. For det skulle jo selvfølgelig gå rigtigt til os, sådan at de var sikre på, at dem vi leverede flaskerne til, at de fik det, de havde bestilt. Så det gjorde i mange år, var der sådan en med til, når vi sendte flasker. I 1962 begyndte man også at producere gastanke. Det er dem med størrelsen der, 2,4 kubikmeter, men det blev senere til tanke til ammoniak og sådan noget, men i hvert fald i første omgang gastanke. Og så byggede man så et maskinværksted til hernede. Hidtil havde det kun været på den side af vejen. Nu gik vi over på den anden side af vejen og byggede et maskinværksted. Og der blev blandt andet installeret to automatiske drejebænke til at dreje flangerne. Den der sidder, flangsen, der sidder oppe i toppen af flasken, hvor man skruer ventilen. Og det var på det tidspunkt meget fremmeligt at have sådan nogen, fordi de kunne både dreje flangsen og skære gevinden også. Og det var ikke helt normalt på det tidspunkt. I 1963 når vi den første million af gasflasker. Den der er vist til Jordan, tror jeg. Og her er ligesom et lille udsnit af alle de flasketyper, som der blev produceret. Og der kan I se, der er mange forskellige størrelser og former. Så en gasflaske er ikke bare en gasflaske. Produktionen af tanke, det voksede. Og da jeg blev ansat i 65, så var det en af mine opgaver at sørge for at dokumentere, at de tanke, de var lavet af det rigtige materiale, det materiale, der var. Hver gang vi modtog noget materiale, så var der sådan et nummer, der var hugget ind i stålet. Og der var der så certifikat fra værket på, at det var det, der var blevet brugt. Og det skulle med hver tank. Der skulle der sådan to mapper laves, hvor der var skrevet ned, hvad det var for noget materiale, der var brugt. Der var røntgenfilm med af svejsesømmene. Og der var en trykprøveattest på også, at de var trykprøvet. Og det var arbejdstilsynet, der kontrollerede det her på det tidspunkt. Jeg var indblandet, var det Hartum her fra byen, der kom og kontrollerede det. Så han kunne kontrollere alt, hvad det var, og skulle have sådan en mappe skrevet under, inden at det måtte gå ud. Men produktionen voksede, og samtidig var vi startet op på produktion af hvad hedder det, ølfustage også. Så der skulle vi bruge pladsen, og så havde Junggaard i mellemtiden købt Fanø, og så var der en tom lade derovre, og den kunne så bruges til produktion af tanke. Så der flyttede tankværkstedet over til Fanø. Her fremstiller vi noget,
som vi kun gjorde den ene gang. Det er nogle 120 kubikmeter tanke. Og de kunne jo ikke være hverken inde i fabrikken eller nogen andre steder, så dem måtte vi lave ude på gårdspladsen. Og så blev der rejst sådan et telt over, som, hvor når man skulle både sandblæse og svejse og sådan noget, så flyttede vi teltet hen af efterhånden. Så ved jeg. Og I kan se størrelsen der nede foran, det er sådan en 2,4 kubikmeter tank. Den kan I godt se, den fylder ikke meget i forhold til den anden store tank. Her er den på vej til skib. I 1965 der var man også begyndt at producere ølfustager. Og de første ølfustager, vi producerede, var til Carlsberg. Alle ved vel, hvad en ølfustage er. Men de første fustager, der havde man sådan en stor sænksmedet flanse oppe i toppen. Og det var noget rigtig dyrt noget at have med at gøre. Og så blev de poleret, og så fik de en galvaniseret kappe på. Men det var jo det var alt for dyrt og sådan noget, så det sagde Holme, det dur ikke. Så vi skal selv fremstille de her flanser. Så begyndte vi med at lave og trække dem op af nogle små rondeller og presse dem og skære dem selv. En anden ting, det var også at skulle polere sådan nogle. Slibning og polere, det er en meget dyr proces. Så efterhånden, som produktionen voksede, så siger Holmen, jamen det dur ikke, vi skal bejse dem. Og så måtte vi jo bygge et bejseanlæg. Og så kommer han ind, så siger han, Marianne, vi skal lige have tegnet sådan lidt. Nå, ja, okay. Det skal kunne være at have så mange flasker, og så skal det se nogenlunde sådan ud, og så må vi gøre det. Og så blev det tegnet sådan lidt, og så fik vi fremstillet sådan lidt. Og så bliver de bejset. Først bliver de sænket ned i en bejse af salpetersyre og flussyre, og så bliver de skyllet med vand bagefter. Her fremstiller man flancerne, de her små flancer, som bliver presset op, og nu er de så ved at blive drejet. Herovre, der er man ved at svejse ølfustagen. Det er kort, ja. Der er ved at svejse, fordi vi har jo solgt nu en masse ølfustager til Carlsberg og Tuborg herhjemme. Men nu begyndte vi jo også at sælge det til udlandet. Så her begyndte vi at få de store bryggerier med, som Heineken i Holland og Brauer AG i Østrig. Så det var jo en helt andre type. De var kun i rustfri stål. Og foran, der havde de sådan en stjerne, så skulle man lige pludselig til at lave et værktøj, der også kunne sådan noget, og presse sådan en stjerne, det var ikke helt lige til. Men det lykkedes. Så det var en ny udfordring der. Malmespanden. I løbet af 60'erne, så blev Poul Neuberts maskinfabrik i Aarhus købt op. De producerede malmespanden. Så var vi nødt til at starte slipperi op igen. For de her bønder, de ville jo ikke have noget, der var bejset. Det skulle være fint poleret, det hele. Så derfor måtte vi starte slipperiet op igen. Alfred kender I nok. Mange af jer i hvert fald. Alfred var tillidsmand og var ansat fra 1959 til 1976. Men Alfred havde også den utrolige evne, at han både var tillidsmand, og samtidig var han ansvarlig eller formand for en del af ølfustageproduktionen. Det kunne han klare begge dele, og det er der nok ikke så mange, der kan både stå for et produktion, men samtidig også være den, der var fælles tillidsmand for medarbejderne. Ude på Cylindrik, der havde vi på det tidspunkt der kørte vi ikke med budgetter. Vi fik det, der var behov for, og hvis der var behov for nogle nye maskiner og sådan noget, men det skulle jo selvfølgelig altid vurderes, er det noget. Hvis der var sådan lidt besvær med lige, og hvis Alfred havde sagt, at vi har været oppe i Rimund og sagt, at vi skal have en ny løftevogn eller sådan noget, siger Rimund, det er vist ikke nødvendigt nu.
Så gjorde Alfred det, når så Junggaard han kom rundt, så siger han, ja, nu Junggaard, ja, jeg kunne jo lave lidt mere, hvis vi nu havde haft et par løftevogn her. Og så kom Junggaard jo op og sagde til Rimon, sørg nu for at få købt et par løftevogn til Alfred og sådan noget. Så på den måde fungerede det også. I 1968, der solgte vi så Dansk Lyddæmperfabrik. Eller den snurvogn, den blev købt, Dansk Lyddæmperfabrik købte vi ude i Odense. Og så udvidede vi en gang mere. Og det var jo en kæmpe udvidelse. Og da var, havde vi så en stor indvielse der. Og der har vi alle de prominente personer her. Der har vi borgmester Herman Jensen. Der har vi Holme, Karen Junggaard og Signe Tolstrup, Knud Tolstrup og Ib Junggaard. Så det var en stor dag, for det var jo ikke, hidtil havde vi jo udvidet med 2 haller ad gangen. Nu udvidede vi lige pludselig med 10 haller. Så det var jo gevaldigt. Det var så meningen, at produktionen fra Odense skulle flyttes til Middelfart. Det var det, man havde baseret det på der. I 1970, der nåede vi så nummer 3 millioner flasker. Og det var til British Oxygen. Så der blev stadigvæk produceret flasker også. Og i løbet af 60'erne, så arbejdede vi meget med, at som jeg sagde før, at man kunne, hvis man beregnede med et højere stål, et stål, der havde en højere styrke, så kunne man få en lettere flaske. Men vi havde jo den her buleform, vi skulle tage hensyn til. Men Holme, han kontaktede myndighederne og sagde, jamen hvis jeg nu prøver at fremstille en med et højere stål, og den kan klare de samme udfordringer samme faldforsøg og alt det der, som de andre. Kan vi så få lov at producere den? Ja, det vidste myndighederne jo ikke, for det havde de jo aldrig, men det skulle de jo så prøve. Altså, så vi lavede en hel masse forsøg. Vi smed dem ned op fra taget, og vi lavede alt muligt med de her flasker i forhold til en almindelig flaske. Og de holdt jo. Så derfor fik vi lov til at lave en serie først til Norge, og senere producerede vi en hel del til, nej, først til Bornholm, og senere producerede vi en hel del til Norge, så af de her, hvor vi fik en speciel tilladelse. Her kan I se, der bliver flasken trykprøvet, og her er der, hvordan man udskarer prøver til flasken til de mekaniske prøver. Autotanke blev også populært på det tidspunkt, op i 70'erne og 80'erne. Og der producerede vi en hel del autogastanke til bilerne. Men sådan en autogastank, den fyldte jo næsten hele bagagerummet. Og så mente Holme, at det må vi kunne gøre på en anden måde. Hvis vi nu finder ud af at lave sådan en tank, der kan være i stedet for reservehjulet, så havde vi da stadigvæk bagagerummet. Og det gjorde vi så. Og det var ikke lige til. Fordi at der skulle vi jo først presse en stor kant ud, og så have flere tag, indtil vi kom ind og fik sådan en ring. Og som de fleste nok kunne tænke sig, der har med sådan noget at gøre, så er det jo utrolig vanskeligt at skal svejse ned i sådan indvendigt i sådan en ring for at få den fuldsvejst. Men der lavede vi så sådan, at vi kunne strække den herop, og så igen om på den anden side, så man ligesom lavede en lille trakt indvendigt, man svejste med. Men det lykkedes da, og den blev der også produceret nogle af. Efter salget af Lydex i 1978, der blev Frichs købt i 1980. Frichs, de fremstillede gasmotorer og havde også fremstillet lokomotiver. Det var de stoppet med,
og de var gået konkurs. Og så var der nogle kæmpe store tomme haller deroppe. Og det mente Holme, det var da ideelt til, at så kunne vi begynde at producere sømløse flasker. Og sømløse flasker, det vil sige, at det er dem, man bruger til ilt og gas og brint og helium og sådan noget. De har et tryk på 300 bar, og dem må man ikke svejse på. Og når man skal producere sådan nogen, så har man det, man kalder en billet. Det er sådan et firkantet stykke stål. Det varmer man op, og så trækker man det igennem en hel masse rør, så det bliver et langt rør. Og så har man toppen. Den varmer man så op igen, og så valser man den ind til en top, hvor man så får skåret en flanse i, og de bliver prøvet og det hele. Sådan, ikke? For at kunne lave det, der havde vi jo ikke. Det maskineri havde vi ikke. Så købte vi en nedlagt nedlagt maskine, som havde produceret kanoner op i Bofors op i Sverige. Og den kunne bruges til det. Men vi fik produceret nogle flasker. Og de mindre flasker, dem trak vi op nede ved cylindrik, og så kom de derop og blev hanset ind. De store flasker blev lavet derop, og der blev produceret nogen. Men Holme blev uenig med den ledelse, der var på det tidspunkt, og så forlod han firmaet. Og så var der ikke lige den ekspertise til at køre det videre. Så det blev ikke helt det store. Og Frichs, det blev solgt fra i 1986. Efter vi havde solgt Lydex fra, så blev der investeret i gasflaskeproduktionen. For den var blevet lidt forsømt med hensyn til investering i hele den periode, hvor vi havde investeret i lyddæmper. I 1985, der fik vi en ny presse. Her er den på vej ned gennem taget. Og det, der var den store fordel ved den presse, det var, at den havde tre cylindre. Dem, der ikke har forstand på det, eller ved, hvad sådan noget presse det betyder. Men det betyder, at man kunne, normalt når man lavede et dybt træk, så havde man en cylinder, hvor dornen sad på, man træk, og så havde man en trækring. Så der var to cylindre. Her havde man så tre cylindre. Og det havde den fordel, at man, når man førhen havde skulle lave en høj flaske, når man skulle beregne, sådan, hvor meget man kunne trække sådan en flaske op, så gik man altid ud fra den diameter, flasken havde, og så den rundel, man regnede ud, at man skulle bruge til at trække. Men hvis forholdet der var for stor, så var man nødt til at gøre det nogle gange. Og til at begynde med, da vi trak 19 kilo flasker op ude på cylindrik, så lavede vi så noget i sådan et stort fad. Det blev så afspændingsglødet, og så kom det ind, og så blev det presset anden gang. Så kunne vi gøre det. Men med sådan en trippelpresse, så kunne vi lave de træk i ét træk. Fordi så trak vi først den her bund op, men så kom den tredje cylinder og pressede ned. Fordi så foregik det hele på én gang. Så det var jo en gevaldig fremtid og ændring på det. Der sparede man meget på det. I 1987, der blev der investeret i et robotanlæg. Og det, når de her bunde de blev var presset, så skulle der jo skæres en kant af på den ene side, og den anden skulle sækkes. Der skulle lukkes et hul til flangen. Der skulle svejses en flange i, der skulle svejses et håndtag på den ene og en fodring på den anden. Og det var det, der blev anskaffet sådan et robotanlæg til. I 1988 fik vi et nyt pulveranlæg, maleranlæg. I 1989 der dør Knud Tolstrup. Og Kusan International, som på det tidspunkt var ledet af hans søn Svend Tolstrup, det bliver solgt. Og så bliver det senere hele
koncernen, altså international, den bliver splittet op og solgt enkeltvis. Cylinder, det blev solgt til Klinge-koncernen. De går konkurs i 91, og så bliver vi overtaget af en privat ejerkreds. I 2015 overtager et høvdingsselskab firma med Niels Anker Hansen som direktør, og det er stadig det firma, eller høvdingsselskab, som har firmaet i dag. I 1993, der stopper produktionen af gasflasker på Cylindrik. Og vi havde efterhånden fået temmelig stor konkurrence fra Portugal, som producerede flasker og kunne gøre det billigere. Salget af flasker var også stagneret, da der var mere og mere kom elkomfur til, så havde man ikke så stor behov for gassen i husholdningen mere. Og så solgte man det her robotanlæg til et firma, der hedder Gastech i Tjekkiet, mod at de skulle levere en del flasker til os, til de kunder, vi havde oppe i Skandinavien. Samtidig fik de også et værktøj, vi havde udviklet, specielt til dybtrækken af de her lette stålflasker. Fordi normalt, når man laver sådan et dybtræk, så har man en dårn og en trækring og en tilholdering, hvor man presser mod hinanden, og så glider materialet igennem der. Men det kunne ikke lade sig gøre med de her lette stålflasker, for så klak de. Der var stål, de havde simpelthen for høj styrke, så der måtte vi finde på noget andet. Så der lavede vi en distancering, der var imellem, og det var specielt, hvor stor den skulle være og sådan noget. Så det blev solgt derned til sammen med. Og der var jeg sammen med et par af mine kollegaer derude ned og sætte det op nede i Tjekkiet. Og det var meget spændende. De havde nogle helt andre former og måder at arbejde på, end vi havde herhjemme. Så det var så meget sjovt. I 1995 så stopper vi produktionen af ølfustase, fordi at vi har godt nok stadigvæk en presse, hvor vi kan trække de her bunden i og trække de her ølfustaser og svejser. Men produktion af ølfustasier, det har hele tiden været sådan en produktion, der skulle meget kort. Man fik ordren her lige måske før jul, og så skulle de være færdige til påsk. Og det kunne man simpelthen ikke have arbejder. Vi kunne ikke holde svejser. Det var meget vanskeligt at svejse til rustfri stål. Og skulle lige pludselig have en hel masse svejser ind og få det til at fungere. Det lykkedes ikke, når vi ikke havde svejser mere til at svejse gasflasker med. Så det stoppede der. I 1996, der har vi så pillet alt det her presseværk og alt det til flaskerne ud. Og så starter vi med at renovere højtryksflasker. Og som jeg sagde før, så er højtryksflasker, det er 300 bar. En almindelig LPG-flaske, den bliver trykprøvet med 30 bar. Så der er noget forskel på det. Og det vil sige, at når man skulle have med de her højtryksflasker at gøre, så var sikkerheden jo en helt anden. Inden man afmonterede ventilen, så blev flaskerne prøvet med sådan en gummibold. Man prøvede at se, om der var gas i, om ikke. Hvis der var gas i, så skulle man tage den udenfor. Og der havde man en lille vogn, hvor man læste den på og kørte den udenfor. En dag, der var der en, jamen han mente, det var jo lige, han skulle bare lige hen der og så ud. Så kunne han godt lige rulle den ud i stedet for. Men når man ruller sådan en, jamen så kunne han jo ikke undgå, han lige ramte ventilen, så lige pludselig så strøg den her igennem fabrikken og til alt held ind i en reol og ikke ind i nogen folk. Der fandt han ud af, at der var tryk på. Her bliver ventilen afmonteret. Her bliver de trykprøvet. Og som siger, når man trykprøver, da vi trykprøvede med 30 bar, der var det ikke kapslet ind. Der stod manden lige ved siden af og så. Men når vi nu trykprøver med 300 bar, så foregår der inde bag sådan nogle gitter og foregår automatisk på den måde der. Fordi hvis der nu sprang en flaske eller en slange eller noget,
så skulle man sikkerheden være i orden. Når man renoverer, både når man fremstiller flasker, og også når man renoverer flasker. Når man renoverer flasker, det vil sige, at en gasflaske, den skal ind, en almindelig husholdningsflaske, LPG-flaske, den skal ind hver 10. år. Nu har nogen af dem fået lov til at være 15. år. Men ellers hver 10. år, så bliver sådan en, kommer den ind, bliver synet udvendigt og indvendigt, trykprøvet og malet og sendt ud igen. På højtryksflasker skulle de også gøre det. Og på det tidspunkt havde vi ikke lov til selv at gøre det, heller ikke på gasflasker. Da var der en mand fra Force, og han står her og kontrollerer alle flaskerne, kigger ind i hver enkelt, kigger udvendigt, skriver numrene ned, skriver, hvad der er i dem, om det er ilt eller helium eller hvad det er, og at de så er godkendt, så de kan køre igen. Og så får leverandøren eller kunden får sådan et certifikat med på, at de flasker er godkendt. I 1984, der kom der det første direktiv for gasflasker. Men et EU-direktiv, og det vil sige, at i stedet for, at vi hidtil havde skulle godkendes for hver eneste land, så kunne vi nu få en godkendelse i Europa. Men det galt desværre ikke for, når man skulle transportere flaskerne, eller når man skulle fylde flaskerne. Og der var kæmpe stor forskel på, hvor meget man måtte fylde på det tidspunkt i her i Norge eller Danmark eller nede i Italien. Der måtte de fylde meget mere i, end vi måtte herop. Så derfor blev der nedsat et nyt udvalg. Og det skulle så tage ADR, som det hed, som var transport af farlig gods. De kom med ind under det udvalg, og så skulle man finde en samlet løsning. Samtidig blev der nedsat en hel masse standardiseringsudvalg. Og der blev så lavet, som direktivet de skulle henvise til. Det vil sige, der blev lavet en standard for beregningen af sådan en gasflaske. Der blev lavet en standard for ventilen. Der blev lavet en standard for, hvor meget den skulle prøves og sådan nogle ting. Så det... Og der kom jeg med i sådan en standardiseringsudvalg, og det var så meget spændende at komme med og være med dernede i henholdsvis Paris og London, hvor vi nu holdt vores møder. Men sådan et udvalg på det tidspunkt, det var jo mænd, der bestod af. Jeg kom jo som ene pige der. Og første gang, at jeg var med dernede og skulle med ind i den her brancheforening, som var inden for LPG, der var min direktør, Hans Krog, på det tidspunkt taget med. Og vi sad der til en møde, og så spurgte de Hans, og så siger de, jamen, hvad nu med din sekretær? Min sekretær, siger han til, det er mig, sekretær her, siger han så. Det er Marianne, der har kendskab til tingene. Nå, okay. Og sådan ikke. Og en gang vi var til møde over i London, hvor der var i de standardiseringsudvalg, der var der foruden nogen fra brancheforeningen, der var der også myndighederne fra de forskellige lande, der havde med de ting at gøre. Og vi sad til et møde derovre i London, og så skulle vi snakke om nogle flasker, hvor meget de her nogle prøver, hvor meget de har været udsat, og hvor meget vi havde erfaring med de forskellige ting. Og blev Danmark spurgt, der var statsforvaltningen, de var med der, og han svarede på det. Og så kom det til Sverige, hvor Sveriges myndighedsperson var med. Og så siger han, nej, det ved jeg ikke. I kan lige høre mig, Anne. Nå, okay. Jamen, så gjorde de det. Og da hun kunne svare, jamen så vidste de godt fremover, at jeg vidste godt nok noget om det. Så i 1999, der kom der så et direktiv, som var samlet med alt det her, og det hed TPED, og det står for Transportable Pressure Equipment Directive. Og det vil sige, det omhandler alt trykbærende udstyr.
Og det er så det, at vi bruger i dag. Men en af de ting, der var ved det direktiv, det var, at der kunne man få lov til selv at godkende flaskerne. Hvis man havde et godkendt kvalitetsstyringssystem, og man havde nogle prøvemestre, som var uafhængige af produktionen. Og det fik vi så oprettet. Og så skulle det godkendes af Danmark, og vi fik vores registreringsnummer, som skulle stemples i alle flaskerne. Vi fortsatte så med at renovere flasker og producere rustfri specialbeholder. Vi producerede stadigvæk en lille smule mælkespanden, men vi var begyndt at producere sådan nogle store beholder til mælkeindustrien. Fordi de gik over til, at de fik jo større og større anlæg, og der skulle man have sådan nogle store samlebeholder i stedet for. Og det blev så produceret her. Så blev der investeret i nyt igen til renovering af LPG-flasker også. Og her førhen, der havde vi, hvis der er nogen, der kan huske, hen på marken, hen på Uranievej, der tomsugede vi alle flaskerne, inden de kom hen til cylindrik og blev prøvet og malet og sådan noget. Men her fik vi så et automatisk tomsugningsanlæg, som først tomsugede alle flaskerne og senere også afmonterede ventilen. Og så kunne vi bruge alt gassen. Gassen, den blev så kørt ind, som vi brugte til at varme malerovnen op med. Så det var sådan set smart nok. Her bliver ventilen automatisk afmonteret af sådan en flaske. Og her er der så en trykprøvekarusel. Jeg ved, nogen kan kende, hvem det er. Det er Bjarne, der står der. Og der kom flaskerne, de så kom automatisk ind ude fra den her tomsugningsanlæg, og så kom de ind på karusellen, og så stod han der og holdt øje med. De blev så langsomt sat op i tryk, og når der så kom en hen til ham, der, hvor det var på 30 bar, jamen, så vendte han den rundt for at se, var der nogen utætheder i bund og top og sådan noget, og så lod han den gå videre. Det er Anders, ja. Det er de her rustfri beholder, som vi svejsede, og andre så ved at svejse der. Og så, vi havde jo stadigvæk det her lille sliberi, men, og de her bønder, de var ikke til at få overtalt til, at man skulle holde op med. Så de almindelige malkespande, dem blev vi ved med at polere. Men de store her, dem fik vi da overtalt dem til, at de skulle elektropoleres. Så de blev sendt ud og blev elektropoleret i stedet for. I 2008, der starter man op på og bygger en afdeling for renovering af medicinske højtrykflasker. Og medicinske højtrykflasker, det er jo blandt andet iltflasker, og dem, der bruges på sygehusene også. De måtte jo lige pludselig ikke blande sammen med industriflaskerne. For tænk, hvis der kom noget skidt i dem eller sådan noget. Det gik jo ikke. Så der blev der etableret en helt speciel afdeling, hvor ventilen blev afmonteret og sådan noget. Men fik dog lov til at bruge det samme maleranlæg på den betingelse, at de blev proppet med en prop over i den lukkede afdeling derovre, og sendt over til maleren og så til retur igen med prop i. Så det var her. Det er Kim, ja. Alle de medicinske flasker, og senere også alle andre højtryksflasker, eller også andre højtryksflasker, de blev registreret. Det var ikke nok med, de fik en attest jo fra myndighederne, eller fra os, med at de var prøvet. Men så ville gasselskaberne også gerne have, at de skulle registreres hver gang, at de var prøvet. Så det var det, man begyndte på der, at registrere dem. Min sidste opgave i
cylindrik, det var sammen med Malene Gosken at få udskilt det her organ, inspektionsorgan, som var en del af cylindrik, men var særskilt. Det blev lige pludselig et krav, at man ikke måtte prøve anden sine egne flasker. Og da cylindrik renoverer og maler for alle andre end sig selv, jamen så var vi jo nødt til at lave det som selvstændigt selskab. Og det var det, jeg sammen med Malene, som nu er direktør for Cylindrik Inspection, som er, i dag er et uafhængigt selskab, som kan lave og trykprøve alt trykbare udstyr og godkende det. Det var, hvad jeg havde.